Ej, Blanc. Jeg skulle lave en spørgsmålsvideo, og jeg har altså ikke taget alle spørgsmålene, for der var over 80 spørgsmål. Så jeg har bare taget nogle sådan ud, som ikke var for private og sådan noget. For private for mig i hvert fald. Hvad jeg laver i badet. Jeg vasker mit hår, vasker min krop, sådan, gør mig ren, som normale mennesker gør. Om jeg har sexlegetøj. Nej, det har jeg ikke. Hvad jeg synes om G-strengen. Det er fint nok, det er bare undertøj. Jeg har sgu ikke noget mod G-strengen. Hvor gammel jeg er? Jeg er 14, jeg bliver 15 om mindre end 2 måneder. Den 22. november. Hvorfor en skole jeg går på? Jeg går på Nordborg skole. Om jeg har nogle dyr? Ja, det har jeg. Og jeg gider ikke til at nævne dem alle, men jeg har mange. Hvad jeg synes om bøger? Jeg hader bøger. Jeg gider ikke læse, jeg hader at læse. Ja. Hader bøger. Om jeg kan lide rugbrød? Jeg hader rugbrød. Jeg spiser aldrig rugbrød. Så heller noget grovt franskbrød eller sådan noget. Jeg kan bare ikke have rugbrød. Heller lige lave noget pasta eller sådan noget. Om jeg kan lide Nutella. Om jeg kan lide Nutella. Jeg elsker Nutella. Okay. Hvad Lars Molt han betyder for mig? Han betyder meget for mig. Han er en rigtig god ven. Jeg elsker ham rigtig højt. Så han betyder meget for mig. Om jeg er syg lige nu? Nej, det er jeg ikke da. Hold kæft, hvor jeg bare overhovedet ikke syg. Jeg skal nyse. Kender I det godt? Ja, jeg må lige undskylde mit udseende, fordi jeg lige har været i bad. Thomas. Han spørger, hvad jeg synes om ham. Jeg synes, du er en rigtig god ven. Du er rigtig dejlig. Du er ærlig. Så bare sød. Ja. Jeg elsker dig, Thomas. Hvad hedder det? Mit yndlings PC-spil. Jeg spiller ikke spil, jeg er bare på Facebook. Det eneste jeg er på Formspring. Jeg er ikke rigtig på andet. Lars, hvordan hans udseende for en skala fra 1 til 10, så er det nok 7. Men på grund af personligheden, så bliver det nok 7,5. Så. Undertøj, hvad jeg har på. Jeg har nogle lyserøde underbukser på, så har jeg en lyserød BH på, så har jeg en lyserød nattøj på. Ja, bare lyserødt. Om jeg virkelig min næsespray op i skole i dag. Ja, det var jeg, og jeg gik i panik. Jeg løb op ad trapperne, inden Bjørn han låste vores klasseværelse. Og råbte, jeg skal have min næsespray! Og så fik jeg den, så gik jeg ned igen. Jeg var ved at dø. Om jeg kan lide pomfritter. Jeg elsker pomfritter. I love them. I love it. Ja. Jeg elsker pomfritter. Hvad jeg synes om makrel med mayonnaise på chokoladeboller. Jeg elsker det. Hvis man nu har det rigtig dårligt. Altså sådan, jeg har menstruationssmerter eller et eller andet. Så er det faktisk meget godt, sådan, lige med en chokoladebolle med noget makrel og mayonnaise på. Tag ikke fejl, det smager fantastisk. Og det gør det. Grev om min boner. Jeg prøver lige igen, ikke boner. Om min bukser revner af og til, det kan du tro, de gør, Sara. Det er sådan, fordi jeg har sådan nogle sort bukser. Jeg elsker sort bukser. Sort bukser er min yndlings. Det er sådan yndlingsbukser, bare sort bukser. Så jeg går så meget i sort bukser, at jeg slider dem. Så hver gang jeg hopper op på en cykel, altså bare sprayer benene lidt for meget, så skal jeg tage cyklen. Så
Men mit bukser holdt det i dag. Om jeg godt kunne finde på at smide min hund også ud af vinduet. Altså, ikke sådan, nej, det kunne jeg jo ikke, vel. Men jeg siger det sådan tit, at jeg godt kunne finde på at smide den ud af vinduet, fordi den er irriterende eller sådan noget. Eller hvis jeg vil, for eksempel, jeg fandt en fransk bulldog i går, og den ville jeg gerne have i stedet for at sige. Så derfor kunne jeg godt have fundet på at smide den ud af vinduet, ja. Tag ikke fejl, jeg elsker dyr. Om jeg skal med på Jentens Bøfhus på søndag? Nej, for det første har jeg ikke penge til det, for det andet sparer jeg op til København. For det tredje, ja, det var sådan set det. Nej, der var et eller andet tredje. Bare glem det. Kan ikke huske det. Hvad jeg synes om det, der sidder rundt om min lillefinger. Der sidder ikke noget rundt om min lillefingre, Sarah. Jeg fatter ikke, hvad du mener. Nothing. Altså, jeg har en idé, men jeg gider ikke sige det, hvis det ikke er det. Ej, Nå, hvad jeg skal lave i weekenden. I dag har jeg bare været sammen med Trine, Sarah, Silas og Thomas. Og så kom jeg hjem til min far i dag. Og så i morgen skal jeg være sammen med Trine. Regner med, at så kommer min storebror herhjemme i morgen. Så. Og søndag skal jeg i kirke i kor. Og så skal jeg være sammen med Thomas Andersen bagefter. Om jeg har en fløjt, og hvis ja, hvad hedder han? Jeg mener i hvert fald ikke, jeg har nogen fløjt. Ikke hvad jeg synes i hvert fald. Jeg synes ikke, jeg har nogen fløjt. Så. Men det skal nok komme, skal jeg nok sige. Thomas, han spørger, om han er dejlig. Du er super dejlig, jeg elsker dig. Du er en af de bedste. Altså. Om jeg stadig har den der bulldog. Nej, det har vi ikke. Vi fandt ejeren, og vi fandt ud af, at hun hed Mini. En lille mini-hund. Så den er selvfølgelig kommet hen til sit ejer igen. Om jeg helst vil lande i et land med aber eller med slikkepinde, så vil jeg nok helst lande i et land med aber. Jeg elsker aber, de er så søde. Jeg vil også gerne have en abe, når jeg flytter hjemmefra. Sådan en lille kæle-abe. Så, undskyld mig. Men nej, jeg er stadigvæk ikke syg. 2 sekunder. Fuck, hvor charmerende. Jeg får altid tøj i øjnene, når jeg tager det der. Om jeg lige vil danse Gangnam Style, fordi det kunne være sjovt. Altså, jeg har ikke rigtig noget musik. Altså, jeg optager fra min telefon, og jeg har ikke min computer med min far, så det bliver lidt svært at have musik til. Men det kan komme ind på søndag, så kan der komme ind, hvor jeg danser Gangnam Style. Eller mandag. Det kommer lige an på, når jeg har tid til at lave den. Og hvornår der ikke er nogen hjemme, så de kan se, hvor mærkelig jeg er. Hvad min hund hedder. Jeg har en chihuahua blandet med en fransk bulldog, som hedder Ossie, hjemme med min mor. Så har jeg 2 hunde hjemme med min far. Den vi har lige fået en ny hund. Den hedder Axel, men det er en blanding af I ved sådan en, der har sådan en tynde rundt om halsen i mange film. Sådan stor med nogle hængelæber, og så savler den meget. Hvordan kan jeg ikke huske, hvad de hedder? En Sankt Bernard, blandet med en eller anden lo solo eller sådan noget. En eller anden kæmpe hund. Så den bliver rigtig stor. Og så har vi en, der hedder Gucci, en rottweiler blandet med et eller andet, tror jeg.